Forestil dig, at du kunne blive endnu bedre til at tippe bolden rigtig tæt på hullet, når du lægger hardt indspil. Bare ved at bruge en evne, som din krop allerede har i forvejen, og som du er god til. Det kan faktisk blive sandheden for dig, hvis du kigger med en gang her. Hej og velkommen til. Mit navn er Nikolaj, og i dag er vi i dejlige Spanien på PGF Catalunya, sammen med resten af mine medstuderende fra PGA træneruddannelsen. Jeg oplever desværre, at rigtig mange har svært ved at skabe en klar fornemmelse i deres hoved af, hvordan vi skal få bolden fra A til B, når vi lægger hardt indspil. Og hvis man ikke har en klar fornemmelse af, hvordan slaget skal være, så er det rigtig svært at gøre det ordentligt. Derfor så vil jeg vise dig en lille øvelse til, hvordan du kan blive bedre til at skabe en klar fornemmelse inde i dig selv af, hvad der skal ske, når du skal hen og slå dit lille chip. Ideen er, at vi bruger en evne, som du allerede er god til i forvejen. Nemlig at kaste med ting. Nogle gange tænk, hvor mange gange du har kastet med noget. Da vi var helt små, der kastede vi med mad. Så kastede vi æbleskrå over i skraldespanden, eller bilnøglerne til chaufføren. Vi kaster med ting hele tiden. Og det er mennesket ret god til. Så hvorfor ikke udnytte den her evne, som vi allerede kan finde ud af i forvejen? Jeg står og har et lille indspil på indspilskrigen. Jeg er lidt i tvivl om, hvor højt den skal flyve, hvor den skal lande, og hvordan den skal rulle. Og i stedet for at stå og blive helt fortvivlet og ikke vide, hvad jeg skal gøre, så kan jeg simpelthen bare prøve at tage en bold, og så kaste. Og prøve at lægge godt mærke til, hvordan den fløj, hvor den landede, og hvordan den rullede. Så har vi fået en ret god idé om, hvad for en jern vi skal bruge, og hvor meget fart vi skal give den. Så kan vi vælge vores jern. Jeg tror umiddelbart, at min 52 grader, som jeg har i hånden, den passer meget godt til at kopiere den flugt, som jeg lige så. Så kan vi prøve en gang at slå, og se, hvordan det egentlig passede, om vi får kopieret flugten rigtigt. Det var sådan set ikke helt skævt, det der. Det her det er en rigtig, rigtig god idé, fordi det er så simpelt, og fordi det er noget, som du er god til i forvejen. Selvfølgelig så må vi ikke gøre det på banen. Vi må ikke tage en bold op, og så lige stå og øve os i at kaste. Men vi kan stadig godt stille os hen og tænke og fornemme, okay, hvordan vil jeg gøre, hvis jeg skulle kaste en bold herfra. Så får vi en meget bedre fornemmelse af det slag, vi skal hen og slå. Så husk, næste gang du er ude på golfbanen, så har du muligheden for at prøve den her lille øvelse. Og så er jeg ret sikker på, at du vil kunne mærke en forskel i forhold til din indspil. Tak fordi du så med. Det er jeg rigtig glad for, og det håber jeg også, at du bliver. Rigtig god fornøjelse med det.